Jeg bruger klenodie for mine ting i stedet for smykker. Det er simpelthen fordi, jeg har oplevet, at mennesker ikke forstår mine ting som smykker, fordi de har som image eller det. Så jeg har fundet ud af, at der er sådan rigtig dejlige dansk ord, gamle ord, klenodie. Og jeg føler, at de passer rigtig godt med mine ting. Fordi også jeg håber, at mine ting bliver som en lille skat, som måske det kan være lidt specielt for nogen, eller måske bare et menneske. Min inspiration kommer fra faktisk alle mulige ting, tror jeg. Det kan være natur selvfølgelig, fordi jeg arbejder her på Bornholm. Og så selvfølgelig det er min japanske baggrund. Og måske det kan være kunst, som jeg så i København måske. Men det er alle mulige ting. Not me, but storyteller nummer 1. Jeg starter ikke med som præcis en tegning eller fast tegning. Jeg håber, det er lidt mere fri, og så jeg kan være ærlig med materiale. Så jeg har bare som en rigtig rough image i begyndelse. Og når jeg arbejder med metal og smeder og ciselering og alt, jeg kan mærke, hvordan det skal være, eller jeg kan føle det. Og så jeg kan også begynde at mærke, hvordan farve skal være. Og det er ikke som en rigtig klar vej, men jeg ved, hvilken vej jeg skal tage på en måde. Not me, but storyteller nummer 2. Jeg kan rigtig lide at arbejde med farve, fordi det er også på en måde meget naturligt. Jeg arbejder med 2 serier med små brusher, og første serie var færdig i midt i sommer, og andre serie blev færdig efterår eller lige begyndelse i vinteren. Og mens jeg arbejdede, kunne jeg ikke mærke, men efter så jeg, at det var så klart, at jeg har brugt 2 forskellige farveskemaer. Men det er fordi, når jeg arbejder her foran store vinduer, og så sollys skifter også, og alle farver skifter, og de påvirker selvfølgelig. Emalie er faktisk bare glasmælk på metal. Så emalie er glaspulver, og der er flere farver, og der er 2 slags ting. En er opak, og andre er transparent. Og især med transparent skal man rense først farve med vand, så farve bliver rigtig klar. Og jeg sigter farve på metal, og det skal komme ind i ovnen. De er cirka 830 eller 850 grader. Og de større fleste bare som 20 sekunder eller sådan ganske kort tid. Men hvis metal er tyk, og der er flere lag emalie, det kan være måske 1 minut eller under 2 minutter. Not me, but storyteller nummer 3.